Som din hostingpartner overtager Jnet ansvaret for hele eller dele af dit IT-setup. Jeres data placeres sikkert i et af vores datacentre i Danmark. Du kan være helt tryg ved sikkerheden, og du kan skalere dit setup, når din virksomhed eller dit behov ændrer sig. Vi leverer cloud services eller blot køl og strøm, uanset hvor meget du har brug for. Samtidig sikrer vi, at din data leveres hurtigt og sikkert i vores lukkede netværk. Hos Jnet har vi forståelse for netop din forretning, og vi ved, at IT kan være en stor mundfuld for de fleste virksomheder. Nærhed og den personlige relation er afgørende, når du vælger at samle dit IT et sted. Det ved vi hos Jnet. Vores support overvåger døgnet rundt, året rundt, hele infrastrukturen. Hvis en hændelse opstår, kontakter vi dig og går straks i gang med at løse problemet. Jnet modtager jævnligt priser for vores grønne profil. Vores datacentre benytter strøm fra vindenergi og leverer overskudsvarme til mange husstande i Albertslund. Det giver både vores kunder og Jnet en mere grøn samvittighed. Jnet. Sikkert, trygt og fleksibelt.